Hey YouTube! Tænk goddag, velkommen til E45, hvor jeg sidder og befinder mig lige i øjeblikket, fordi jeg er på vej nordpå. Jeg er på vej nordpå simpelthen, fordi jeg har en person, der har spottet flere Tesla, end jeg havde på det givet tidspunkt. Og jeg havde 24. Den har stukket mig med hele 6. Hele 6! Det er lige godt grov. Den har jeg ikke set komme. Så ret skal være ret. Jeg er på vej op for at aflevere en gave. Et armbåndagtigt noget, som var det, jeg havde lovet. Så det gør vi nu. Yep. Alright. Vi er kommet af E45 og faktisk befinder os på nuværende tidspunkt inde i noget nybyggeri hernede på E19. Og det jeg så lige vil pointere over for jer, det er, at det er med ikke nemt at finde rundt hernede. Det kunne de godt have gjort lidt mere praktisk, lidt mere smart og lidt mere genialt, men det er det ikke. Nej. En vej har nogle andre husnumre på sig. Hvad sker der for det? Det er tovlig. Så jeg kører nu til Nørresundby for at aflevere den her kære gav. Skal vi lige tage en kigger på den? Vi tager lige en kigger på den. Jeg var så snedig at placere den der i mit nøglebund, så jeg vidste, at jeg kunne få den fri, når jeg skulle bruge den. Så nu kører vi over og afleverer den. Jeg tror faktisk, at jeg dumper lige hans postkasse, fordi jeg ved ikke, om hun er hjemme. Det vil jeg nu gøre. Så kører jeg. Okay, godt. Moin. Sådan YouTube. Vi er i Nørresundby. Vi har det her lille armbånd her, vi skal over med. Og jeg går over og smider direkte ned i postkassen. Og så sender jeg hende lige en foto, så hun kan se, at hun er modtaget. Og jeg har smidt den i. Så det vil jeg her med gøre. I skal være så hjertens velkommen til at komme med, hvis I føler for. Og hvis ikke, så kan I bare lige blive her i bussen. Men I kommer selvfølgelig med. Der er der ingen valgmuligheder. Og så han giver udtryk for det. Han er så mærkelig, ham der Brian. Og det var da egentlig lidt træls, hvis jeg løber død for batteri, så har jeg ingen valgmuligheder. Og har jeg ikke anden batteri med? Det er faktisk lidt noget. Kunne eventuelt godt være noget pølse. Men det er altså ikke i det her tilfælde, fordi den siger halv. Og de her batterier her, de er super gode. Super gode batterier. Hvad var det, hun sagde? Det er da umuligt. Nej, typisk. Jeg vender lige tilbage. Har jeg ikke glemt at få det optaget? Det håber jeg ikke. Men jeg lige proppet den i postkassen. Og jeg har taget et billede, og den nåede at falde i, fordi lågen den smækker lige fra næsen af mig. Så det er bare gået helt skævt i forhold til, hvordan jeg gerne ville have haft det her. Sådan noget tis. Men så er det hjemme over. Jo. Det bliver jeg aldrig, som man gerne vil have, uanset hvor godt man planlægger det. Man skal lade være med at planlægge for mig, tror jeg, og så bare tage det, som det kommer. Og derfor skal man være vlogger i stedet for TV-prognose eller producer eller TV et eller andet TV noget. Godt. Oh, volumen. Ja. Og min kapsel, den er så i en eller anden lomme her et eller andet sted. Højst sandsynligt min baglomme. Det er godt lige Brian at gøre sådan noget. Tak for i aften. See you, take care, cheers, adios, amigos, bye bye. Moin. Sådan også. Sådan. Når Sundby, så er vi i YouTube. Så har jeg lige en kigger på den her. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af min nøglebund, fordi jeg var jo så snedig at placere den der.